Anten? Ja. Hej sammen, i dag skal jeg lave en hverdags make-up #1 til det, jeg synes, man kunne være begyndt at købe med. Jeg har lagt en creme i mit ansigt, den skulle lige have det til tør ind. Så nu er det til øjenbrynene. Og jeg bruger min Anastasia ting her, som jeg fik af min kusine Nana, da hun havde farvet sine øjenbryn lysere. Og jeg kunne passe den med. Og så bukker også der sludder, hvor nu prøver jeg. Undskyld. Nej, den er knækket. Hvem fuck har ødelagt den? Ej. Nå. Den går i stykker. Men jeg bruger den hvide farve herude. På den her børste her. Og jeg lægger den først helt op. Og jeg lægger den faktisk her. Kun heroppe ved øjenbrynet. Og så trækker jeg ned til øjenlåget. Og ind i nærkrogen. Ja. Så bukker jeg min øjenvipper med min øjenvipperbukker for 10 øjne. Og bruger min mascara her fra London, som er en 100% vandfast mascara. Det er så irriterende, det kommer altid lige op. Og jeg så bare for at få godt volumen på dem. Og jeg putter ikke så meget på de nederste. Det er bare godt, at det skal se lidt naturligt ud. Fail, der røg lige på næsen. Og jeg fjerner det altså lige heroppe, fordi det er vandfast mascara. Og det sætter sig altid her på lobelinen, det er pisse irriterende. Sådan der. Så lige for at rende nogle af alle klumperne ud, bruger jeg min Clinique High Impact Mascara, som ser sådan her ud. Som en lille prøve, jeg har fået af nissen herhjemme. Sådan lille bitte. Lugter lidt værre, men den er faktisk rigtig god til at klumper det ud nu. Det skete igen. Det sker altid. Sådan der. Det sætter sig altså i globelinjen. Sådan der. Så tid til at konturere. Hvor er det irriterende, at nogen der knækker den her. Det er nogle af mine pisse lille brødre, mand. Nå. Men jeg tager... nu er det mega svært. Jeg gør sådan her. Så bruger jeg en contouringsfarve med den her.
Jeg kontrollerer ikke så meget, når det var almindelig skole. Til det der påfører jeg bare en lipgloss. Og gosh, der bare gerne vi kan tage at se noget naturligt lyd. Den her lipgloss er i farven 010. Så er min hverdagslipgloss. Den her lipgloss er næsten ikke mere tilbage i. Og det er ikke skidt, fordi jeg plejer at bruge den hver dag, når jeg skal i skole. Godt. Så er det tid til at skifte nogle øreringe her. Det gør jeg sådan der hver dag. Jeg er virkelig savnet. Nå, det gør jeg hver dag faktisk. Jeg kan for eksempel skifte til dem her, som jeg har at skifte til i dag. Det er bare super søde, synes jeg. Ja, men godt, det kan ikke lige lykkes. Sådan der. Og det er dem, jeg plejer at skifte til. Det er sådan mine hverdagsøringe, fordi de er sådan meget hverdagsagtige, synes jeg selv. Sådan der. Så det er bare håret. Det går ud, og så skal der bare min krøllecreme i. Det er en creme, der krøller ens hår. Og man skal sørge for at trække den rigtig godt ud. Og den dufter bare fantastisk. Og jeg kan se, den krøller sådan lidt. Og så bruger jeg en anden curl cream. Så det er sådan her, og den er for den normalt, tror jeg. Købte den en gang normalt. Og gør ligesom det lige udjævner det sidste lidt. Sådan der. Du så det færdige resultat. Jeg håber rigtig meget, at jeg kunne bruge det her sådan noget. Måske bruge det til hverdag. Hej hej.